quá. Der in Merk uns achten. Yeah. Merk som alle andre. Mørke aftener. Jeg vil gerne snakke lidt om det at flygte. Altså ikke som en flygtning på den måde at forstå, at man bliver jaget af nogle andre, af nogle soldater, eller fordi man har en politisk holdning, men om at flygte for sig selv. Hvorfor skulle man gøre det? Eller hvorfor skulle man ikke gøre det? Kan man ikke blive så træt af sig selv og sin egen indestængte og indespærrede, opsvulmede og opsparet vrede og frustration over sin egen uformåenhed? Kunne man ikke lige så godt bare flygte? Bare flygte hen i en anden verden, flygte hen i en anden tid, flygte hen i en anden historie, flygte hen i et andet liv. Et liv, der handler om at være en anden. Man kan træde ud og fortælle nye historier om sig selv. Nye sandheder. Skabe sig en ny tilværelse. Det er onsdag aften, og jeg kommer dybere og dybere ind i mig selv. Og må indse, at det er umuligt at flygte.